Hvad fanden siger du, din lille næreunge, hva'? Vi skal finde dig, mand. I sidder i en fucking bus, hvor er I klamme, mand. I gemmer jer ind i en bus. Prøv at jeg finder jer små rollinger. Jeg er sikker på, at jeres lille ostepops, den er ikke særlig stor. Prøv at jeg er ligeglad, hvad I siger. Jeg finder jer. Ja, I er fra København, ikke? I er fra København. Jo. Ja, så er det godt, jeg får Jylland små røvehuller. Du er velkommen. Kom. Tag bukser dig. Jeg vidste, jeg kunne se det på dig. Du blev med at kigge på. Kunne du lide min røvspræk? Jeg ved, du kan lide den. Din mor, hun er lige nu. Jeg skal nok sutte den. Bare kom med den, bro. Fucking arbejde.